Jeg har aldrig set det før. Er det mund en pære? Lad mig få et målebånd og en skydelære. Hvis vi borer huller her, ser vi kernekraften. Og med elektroder på, kan vi teste resten. Et atominstitut skal forklare stort og smart. Vi har et svar, vi har efterforsket alt. Alt hvad der gror på vores jord. Det kaldes natur, vi har et svar. Og vores svar er kort fortalt. Det som I ser, det er hvad det er. Det er en pære. Med en ledning sådan her, kan vi tage essensen af hvad end nu det der er, og få ind i dimsen. Så kan vi se på skærmen her, hvad det mund kan være. Nu er resultatet klart. Det er en kæmpe pære. Et atominstitut skal forklare stort og småt. Vi har et svar, vi har efterforsket alt. Alt hvad der gror på vores jord. Det kan slags natur, vi har et svar. Og vores svar er kort fortalt. Som I ser, det er hvad det er. Det er en pære. Vi har mad på bacon ved. Den er ret velnæret. Vi har spist af frugtens kød. Det er sødt og pæret. Vi har prøvet at løfte den. Vi har lyttet på den. Vi må bare konstatere, vi kan ikke forstå den. Et atominstitut skal forklare os stort og småt. Alt hvad der går på vores jord. Det kaldes natur, vi har. Det som I ser, det er hvad det er.